til alle jer, som er her i dag. Og det er jo ikke bare os københavnere, som er her i dag. Det er jo både svenskerne, det er mange andre byer i Danmark. Så giv lige jer selv en kæmpe stor hånd for at møde op i dag. Og bare en tilføjelse. Noget er, at vi er med til at arrangere de her demonstrationer. Men demonstrationerne er ikke succesfulde, hvis ikke I møder op. Så endnu en gang, tusind tak for at møde op. Tusind tak. Endnu en gang, tusind tak til alle jer, der møder op i dag. I er nogle kæmpe stjerner, og vi alle sammen er her i dag for at stå i solidaritet med vores folk i Palæstina. Tusind tak, og husk på, at vi er på gaden en gang om ugen, så næste uge igen på lørdag, der ses vi forhåbentlig. Der er ikke mere at sige herfra end tusind tak for i dag, og free